Med Hosted Desktop slipper I for den traditionelle installation af programmer og får en løsning, der er lettere at installere, opdatere og vedligeholde, lettere at skalere, mere sikker med bedre oppetid, mere økonomisk. Hosted Desktop kræver internetforbindelse og virker ved, at alle programmer installeres i et sikkert servermiljø hos Scannet. Alle logger ind på deres eget virtuelle skrivebord. Ansatte får kun adgang til de programmer, de har rettigheder til. Programmerne anvender servermiljøets computerkraft. Rikke arbejder i et Excel-dokument på kontoret. Når hun kommer hjem eller et andet sted med internetadgang, logger hun på igen og arbejder videre. Arbejd fra computer eller tablet uanset operativsystem med fuld adgang til Windows-baseret skrivebord med f.eks. Office og Dynamics NAV. Hosted Desktop fra Scannet giver jeres virksomhed ensartet tilgang til alle programmer, effektiv styring af brugerrettigheder, lettere administration og vedligeholdelse, højere driftssikkerhed, optimal udnyttelse af IT-budgettet, betal kun for de brugere, I har, support fra klokken 7 om morgenen til 23 om aftenen. Tag en uforpligtende snak med vores konsulenter og hør nærmere om jeres muligheder hos Scannet.